Ja, så er vi nået frem til en kunde, hvor vi har etableret et jordvarmeanlæg. Nede på det stykke dernede, der har vi lagt 900 meter jordvarmeslange i. Og indenfor i garagen, der har vi sat en varmepumpe. Lad os gå ind og kigge på det. Det er jo helt andet fyrrum, hva'? Jeg skal have mit værktøj herude, det er derfor jeg går op i det. Ja, så er vi i fyrrummet. Her har vi endedelen. Her har stået et gammelt stokeranlæg, som vi har fjernet. Vi har monteret en Bosch jordvarmedel. Så har vi monteret en radiator herude. Og herovre på modsat væg kan vi se, at vi har vores brinslanger. De slanger, det er dem, der kommer ud fra jorden, som transporterer varmen ind. Lad os gå ud og kigge i det. Lige hos den her kunde, der har vi lagt 900 meter i. De ligger på det stykke her bagved. Og her fra samlerbrønden, så kører det ind til endedelen. Ja, som I kan se herinde, så er vi stadig i gang med at få lagt flamingo. Herover der har vi lavet ny teknik, vandinstallation. Og herinde, der har vi varmen over for varmepumpen. Lad os kunne se på det. Som I kan se her, så har vi vores varme. De to rør, det kommer over fra varmepumpen over i værkstedet derovre. Kører herover. Fordeler sig ud. Fordelen ved jordvarmeanlæg, det er, at hvis man har pladsen, så får man et anlæg, der er billig drift og kan lave både varme og varmt vand uden problemer.